Noget, der virkelig har ændret sig i min hverdag, det er mundbind og håndspritten, som vi skal bruge overalt efter corona er blevet så slemt. Som, ligesom jeg skal huske min nøgle og min madpakke, inden jeg skal ud af døren, så skal jeg også huske mit mundbind. Og det synes jeg virkelig, det er blevet mærkeligt at vende sig til. Når jeg sidder i klassen, så glemmer jeg virkelig tit, at jeg skal have mundbind på, når jeg rejser mig op. Fordi at man ikke er vant til det, og nogle gange så kan det være virkelig svært at høre, hvad lærerne de siger, på grund af deres mundbind eller visir. Mine fingre, de har det heller ikke så godt efter alt det håndsprit, fordi de bliver ekstremt tørre af det. Jeg synes egentlig, det er okay, efter jeg har vendt mig til at bruge tingene. Men jeg synes selvfølgelig stadigvæk, at det er lidt underligt at træls. Men altså, det vender man sig til.